Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille, I kan nok se det, det er Roblox. Kan du sige det, Johan? Rivals. Det er helt perfekt, så skal vi komme i gang? Ja. Så skal vi være klar. Shooting range. Jeg er blevet bedre end sidste dag, da jeg lavede en video. Og nu er fordi at I kan høre Johan nu, det er fordi han er kommet hjem. Er det ikke bare, det er fedt. Yes. Vi udgiver måske en video snart om hans ferie. Ja. Så det bliver jo bare, det bliver herligt. Yes. Chess. What? Cheese. New release. Chess. Okay, hvad tager man her? Jeg prøver en RPG, Exogun, Knife og Grenade. grøn Ja. tarne og militær. Skyder. Så kom dog. Sådan der. Sådan der blev skidt i munden. Hvor er han? Derovre. Og mig. Ja, han bruger sniper for helvede. Men jeg skal lige være ulækker. Men jeg kan lide mit Exogun skin. Rimelig tough. Der er det her. Bomboklart. Den har gået i vejt. Godnat. Den har gået i vejt. Jeg ramte ham, og imens så dobbelthoppede han, tror jeg. Og han der den anden, han går over det hjørne derovre til venstre. Ja, I know. Tror jeg, han er 0,1. Han troede, jeg ville blive ved med at gå rundt. Ikke brug Molotov. Det er ulækkert. Ja. Nej, du Det døde. var mig, der brugte det. Jamen, jeg tog skade. Ja. Ja. Nej, så skal jeg skifte lige Fair nok. Har du set? Ja, ham er hacker. Så du hans crash her? Revolver og hits, og så bruger jeg smoke grenade. Okay, Hvad sagde du? Yes! Jeg eksploderede mod mappet. Ham den ene. Sigma Felix. Hvad er jeg? Sigma _ Felix. Jeg vil fake money, keep on coming. Kom så, Johan. Oh shit! Ej. Jeg kommer helt sådan til at trykke på Windows. Det er ordentligt til. Hvorfor trykker du på Windows? Det ved jeg ikke. Nu tager jeg knappen af. Okay. Nu er du at tage den af? Nej. Okay. Okay, så kom dog. Ramt. What? Ham der fjernede lige min... Kom nu lidt. Godnat. Godnat, sagde jeg. Jeg sagde godnat. Oh my god, lad mig nu bombe dig. Sådan der. Jeg skal søge til mig. Jeg kan ikke spille nogen der eller. Kan du lide mit AR-skin, Loki? Jeg tager RPG i hvert fald. Kan du lide mit AR-skin? Det ved jeg ikke mere. Der går og... Nej, jeg får sniper på det, sgu. Nej, han er et liv. Han er 67. Nå. Det har han faktisk. Han havde 67 liv. Eller HP. RPG, Okay, jeg bomber dem.
Jeg ramte en. Og selvfølgelig blev jeg snipet. Ja. Og den står lige. Kom så hen. Ej. Nu står den ikke lige. Jeg tror, du ikke det stod lige ved, hvor mange det var. Ja, også det. Det er også ulækkert at bruge sniper her. Der er vi ærlige. Ikke at jeg ikke gør det, men stadig ulækkert. Kom så. Yes! Nej! Yes! Nej! Så skete det lige for en stemme. Ej, hvor er det pølseret. Bare play igen. Han jeg tror, han er grip. Det er sådan her mange muskler, jeg har i virkeligheden. Det er fordi, jeg har min kasket på. Ja, derfor vi ikke vinder. Det er sådan her buff, jeg er i virkeligheden. Ja, fair nok. Nu tager jeg min... Ja. Skal vi prøve at komme ind på det der chess igen? Yes. Ja. Ja. Skal vi så tage sniper eller hvad? Ja, sniper. Eller nej, jeg tager bue. Ja. Ikke cross. Yes. Jeg tager sniper. Så prøver jeg RPG. Sådan der. Og så Sådan der. lærer. Det her kommer til at blive ulækkert. Nej, jeg glemte at tage sniper på. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg ikke tog. Godt lavet, mester. Jeg ved godt, jeg har ham. Det var også mig. Det er også ikke. Jeg går op på high ground, så jeg kan bombe den ordentligt. Jeg er døde. Hej! Så er det. Ham jeg tror, han er god. Nice. Smadret. Nej, nice, Mr. Bot. Mr. Butt. Let's Mr. B. Give me some money. Det var hjemme hos Johan i dag, så jeg var spammet den 24/7. Og rimelig grineren. give me some money, yeah. Bomboklat. Ramt 100. Hvordan fanden kommer det her? Den ene er død. Okay, så kom dog. Næsten sniper med. Jeg skal bare ramme ham her en gang. Kom nu lidt. Jeg har ham. Mr. B, give me some money. Give me some money. Bomboklat. Godnat. Hvordan døde han ikke der? Jeg ramte ham 50, så ramte jeg ham 50, og ramte jeg ham 50. Og så selvfølgelig dør han ikke, altså, en hacker. Ellers var det, fordi jeg skadede 50 på isblokken, men jeg ved det ikke. Mr. B, give me some money, give me some money, Mr. B, give me some money. Ej, blinder. Det var fordi han brugte flashbang. Han er bag dig! Brug dashet. Dash. Du kunne bare dashe ind i ham, og så bare kill ham. Det behøver jeg ikke. Men nu tager jeg sniper der, og sådan der, og sådan der, og sådan der. Nu går jeg herop og bruger sniper. Cheers. Nej, jeg bliver blindet. Jeg kan ikke ramme. Sådan der.
Graded du lige på ham? Jeg skriver ham bare. Mm. Ligner det ikke? Ja. Altså, hvad sker der? Skal du se et epic snipe? Jeg glemte det. Nu dør jeg. Han kommer ned i tunnelen. Høj! Jeg skulle lige have hittet det 360. Hvad laver jeg med min exogun? Okay. Bare play igen. Woohoo! Så der. Det er på grund af min kasket. Det er rigtigt nok. Jo, han er ikke rigtig nok. Ja. Jeg har så mange muskler i virkeligheden. Eller, kom an på, om jeg lige er et, eller ikke. Jo, han er også. Det er også sådan, han ser ud. Mr. Beast, give me some. Nå, jeg tror også, at vi bliver nødt til at sige tak for den her video. Så ses i næste. Adios. Hvad fanden? Jeg skal blive